Nogen har idéer til, hvem skal være med i vores eventyr? Ja, hvad hedder du? Klar? Sara, hvad skal der med? Jeg skal en ærte under puderne. Der skal være en ærte under puderne i vores eventyr. Det er godt. Super. Alexander? En pirat. Skal der være en pirat med? Okay, kan du fortælle lidt om den her pirat? Skal Lars. Det være, skal det være Lars? Okay, så hvad? Er dig, Mark. Og mig. Skal det være en god pirat, eller skal det være en ond pirat? En ond. En ond pirat? Hvordan kan man se, at han er ond, tror du? Fordi at han har en klo. Han har en klo? Fint. Så nu har vi en pirat. Alexia? En prinsesse. Skal der være en prinsesse med i det eventyr? Det gør vi. Kan vi fortælle en prinsesse? Hvordan skal hun være? Skal hun være en god prinsesse eller en ond prinsesse? En god. En god prinsesse. Hvad for nogle farver kan prinsessen godt lide? Rød. Rød? Hvad siger du? En drage. En drage? Skal vi have en drage med i eventyr? Ja. Hvad gør drager? Er de sådan nogle, der er søde, og man kan kæle med dem, ligesom man kan med kaniner og katte? Nej, okay, hvad kan man så? Har den nogle søde tænder, eller den skarpe tænder, eller har den... Skarpe tænder. Og så er den... hvad farve er den? Er den lyserød? Den skal være grøn. Maja, hvad skal du sige? Det skal være en gammel kartoffel med. En gammel kartoffel med? Ja. Hvad? Nå, hvad skal den gamle kartoffel der? Spise! Det er Maja, som lige fortæller lidt om den gamle kartoffel. Den skal gå ind i en mur, og så blive splattet. Den skal løbe ind i en mur, så skal den splattes ud? Ja, og den har øjne og mund og ører og arm og ben. Så den har næsten alle de ting, som du også har, for eksempel? Den har... Øre, øjne, mund, ben og arme. Nå? Oh, en drage, der er god. En god drage? Vi havde en ond drage før, så en god drage også? Ja, og den har skarpe tænder. Den har skarpe tænder. Hvad farver den? Rød. Den er rød, og den anden er grøn. Det var en god idé. Så kan man se forskel på dem. Ja, hvad siger du? Næsehorn. Vi skal have næsehorn. Hvad kan det næsehorn? Ja. Kan det være prinsessens næsehorn, eller hvad? Okay. Så i stedet for eksempel at have en hest, så har hun et næsehorn. Ej, det var en god idé. Skal den her næsehorn være en speciel farve? Nu er jo prinsessen, måske. Blå. En blå. En blå næsehorn. Det er altså en god idé. Så ved hun, det er lige præcis, det er hendes god idé. Nu skal vi til at finde ud af, hvad der skal ske. Og hvor det er henne. Og hvor det er henne. Er nogen, der har idéer til det? Nu er det spørgsmålet, hvor er vi henne? Hvor sker det henne? Foregår det i Brande? Ja. Fint. Vi er i Brande. Nu siger Marius lige, at kartoflen den skal bo i køkkenhaven. Ja, men den har øjne og mund, og så er den gammel, og den har en stork. Og den skal gå ind i mur, og så spærer den ud. Okay. Så den bor i køkkenhaven. Vi skal finde køkkenhaven i Brande så. Ja. Hvad siger du? I ørkenen. I ørkenen? Ja. Så kan man sige, at der er en ørken lige uden for Brande, eller hvad? Ja. Ja. Der er en lille pyramide. Og der er også en pyramide. God idé. Hvad skal der være? En parkour, der kan være noget, som der kan redde næsehorn. Ved du hvad, det er næsehorn, der skal redde til dig? Hvad hvis næsehorn? Det er højt over, og den det er faktisk rigtigt. Lad os nu lige gå ud i værelse og borgen på den, ikke så er den ned. Ved I alle sammen, hvad parkour det er? Nej, ja. Der er en sin egen, det er godt. Det er faktisk sådan noget, hvor man kan hoppe fra et hus, eller ned op ad nogle vægge, er det ikke rigtig stort? Ja, og man kan også hoppe på hus. Ja, over noget. Vi er rigtig gode til at springe. Er nogen andre, som drømmer om et eller andet? Er nogen, der ved, hvad ordet forelsket betyder? Nej, er der nogen, der synes, at der er nogen, der er søde, og de godt kan tænke sig at være kærester med eller noget? Er det sådan noget? Nej.